Vi skal lave en afslutning på den her kurv. Og så skal jeg se, at den her og den her, den skal vi lige forlænge. Så det vi skal gøre, det er, at vi tager en pind. Og så tager vi et stykke klisterbånd. Når jeg har taget et stykke af, lige ruller rundt om her på midten cirka. Og så klipper vi over her, hvor vi har sat klisterbåndet, for så løber den ikke op. Så skal vi have forlænget de her to. Så vi ser, få den her i her. Sådan der. Sådan. Vi starter med de der to, vi fletter med. Den der er herude, den skal lige skubbes derind. Den her skal også lige derind. Sådan her. Så tager vi, jeg kan se, at den går en lille smule, man kan godt se, at den går en lille smule ned, så jeg starter her over. Jeg tror, jeg starter her. Den her, den skal lige bøjes ud over her, og så skal den lægges ind der. Den her skal lægges ud over og bøjes ind her. Jeg skal lige skubbe den lidt ned på plads. Bukkes ud over og ind her. Ud over og her. Og man må gerne møve og mase lidt, så det kommer til at sidde godt nok fast. Ud over og ind. Det gør ikke noget, der ikke er så meget lim. Det skal nok få den til at holde fast. Så den sætter vi lige der. Sådan her. Den sidste, den skal ned under her. Så se, vi kan lige løfte den lidt op. Sådan her. Den her skal sendes herned igennem. Så maser jeg lige lidt ned. Se, det gør stadigvæk ikke noget, at de her ikke sidder så fast endnu. De skal nok komme til at sidde fast, når de får lim på. Det er bare en af kanterne. Se. Og den her skal lige mases lidt ned. Man kan lige mase det på plads, så det kommer til at sidde sådan, som man gerne vil have det. Den vil ikke. Se, en pæn kant, vi har fået lavet her. Nu skal den have noget lim på hele siden her. Først tager vi lige her op i kanten og ned over her. Når vi har gjort det, så klipper vi de her ender af, og så giver vi noget lim der også, og så kan vi male den, hvis det er det, vi vil.